God dag og velkommen til Fantastiske Mennesker. I dag er vi taget ud for at besøge Morten Evnesvag. Ja, det er mig. Jeg er jo pirat, jo. Woo! Så sidder man her. Ja, og du? Er du okay? Ja. Det er jo noget med, du har en sørøverskat begravet. Ja, og det er jo ganske spændende, kan man sige. Men først så har jeg lige et andet ærne, som jeg lige vil tage mig af. Jeg har mistet min papegøje. Papegøjen havde nok fløjet sin vej, skal du se. Jamen, det er jo det. Hvis du lige kommer med en gang. Ah! Der er sgu mudder der. Så skal du ikke lige træde i det, jo. Mens vi lige går hen til skatten, så kan jeg jo fortælle den historie om, da jeg fik skudt begge øjnene ud af min ærkefjende. Ved slaget ved det sorte sø. Så mistede jeg jo begge mine øjne der. Det er begge to glasøjne, det her jo. Det var her i det her felt, jeg begravede skatten. Det kan også være, det var derovre. På en af de her beachvolleybaner. Ja, præcis. Nu skal vi... Jamen, det kommer jo til at tage sin tid, det her. Ja, nu ser vi simpelthen Morten Evnesvag finde sin sørøverskat frem. Den er begravet meget dybt, eller hvad? Jamen, det er jo det. Så lejede jeg sådan en gravekort til 80.000. Så havde jeg så 24 timer til at returnere den. Og så gravede jeg den så dybt, jeg overhovedet kunne jo. Ned til nærmest til grundvandet, ikke også? Ved du hvad, jeg ved sgu ikke om... det kan godt være, det var et helt andet sted, jeg begravede den jo. Morten, jeg tror, vi siger tak for i dag. Jamen, det var lidt skuffende, det her, synes jeg. Hvad siger du? Det var lidt skuffende. Nå, det er kigget. Tak til jer for at se med. Vi ses næste gang til Fantastiske Mennesker.